jeg smelter fik som en flodhest. Ja, det er den setting, som jeg helst vil rappe i. Så jeg don't worry, be happy. Du kan kalde mig en moderne Bobby. Altså Bobby McFerrin herinde, er det ikke nogen hobby. Nej, jeg tager lige den første halve side. Den anden, den tager vi til den anden side. Det er en anden side. Lad mig se, jeg prøver ligesom bare at lægge på køl. Og jeg håber, I alle sammen har fået et godt glas øl. Og hvis I ikke har, jamen så må jeg gys. Så må I hellere drikke noget flydende stearin fra redfyrslys. Eller hvad det nu er, de hedder. Hvis de hedder noget lidt andet, så er det stadigvæk ikke neder. Fordi det rammer fra sikre bræl til sikre bræl. Altså fra hjernepres til hjernepres. Det er totalt halvgal, ligesom en halv balligram. Det er der, hvor jeg kommer fra. Jeg føler mig lidt lam med det her. Helt okay, om du er mand eller kvinde fra herinde. Der skaber vi sved i solskin. Ja, jeg sagde det. Jo, jeg er for frem, og det er ikke særlig gangster. Det er temmelig tam. For det kommer aldrig igen. Så hey, lad os sende. De skaber det i nuet, og vi kan godt prøve. Men det kommer lige fra min mund og til din røv. Ja, det her det handler ikke om betaling. Det handler om at være glad for at se sig som en galning. Fordi når jeg er på en mikrofon, så omdanner jeg hele Esbjerg til en rumstation. Ja, det er nemlig rigtigt, vi går fuldstændig i kredsløb. Og som jeg sagde, handler det ikke om at købe. Det handler ikke om at sælge. Det handler om at være kold og have mindre monotoni i sit forhold. Ja, og så er det så, at jeg bliver en lille biddel, når jeg skal rime på paradiset. Men jeg kunne selvfølgelig bare sige, at jeg er den 4. Beatle, ligesom John Paul og Ringo. Og så er der så mig, ja, jeg er den 5. En rimelig mærkelig Ringo. Det er så det, jeg siger, når jeg laver min funky intro. Og hvor længe bliver jeg ved? Hvor længe er jeg fed? Hvor længe kan jeg sørge for at holde den nede? Ja, jeg vil bare sige, at Andreas han er den funky drummer. Så vi holder den køring herfra, til det bliver sommer. Kære lytter, jeg håber de har modet den. Det her, det er intet uden deres gode stemme. For sammen er vi et tophold. Jeg har hårdt brug for dem, jeg er heroppe på tål ophold. Lad være at kalde mig din højhed. Bare giv mig 5, hvis aften var møgfed. Kun hvis den var. Hvis den ikke var, må jeg beklage den. Ved jeg kun stå her så længe, at det behager dem og dem og dem og dem. Ved jeg kun, at vi kunne connecte. For kun sådan er det ægte. Håber jeg kommer ud med sproget. Ud i alle kringelkrog. Ud med din ordbog, og så min singelkrog. Yeah, og tag mine ord med hjem. Kære lytter, jeg håber de har modet den. Tak for nu, giv mig 5 gram. Intet vil nogensinde være det samme.
Giv dig selv en kæmpe hånd. Det er som en drøm ind i en drøm. Inception. Og det føles som om jeg falder ud. Så slip mig, grib mig, knib mig. Er jeg vågen? Går det under, går det over, går det lige efter bogen. Ny dags daggry, Nina Simone. Vi kan alt og skal intet, har ikke andet at lave end at finde en skæbne, vi skal snæve. I en verden, der er alle mod alle krig. Nogen kalder krigen hellig som alibi. Kæmp for dit liv, bliv salig, selv er vi. Befri dit liv, Stacy Ride. Vibration, Stacy's high. You know them Stacy's high, but we be dealing with the ride. Vibration, Stacy's high. You know them Stacy's high, but we be dealing with the ride. Som Michael. For kampen som mellem ham og mig selv. Slår dig fast med hammer og mejsel. Og alle vil selv og selvværd. Selvom verden er en krop og vi er en stille hver. Tid til at gøre hovedet rent hjernevaske. Vi er alle bygget af den samme stjerneaske. Det er på samme sprog, vi græder og griner. Jeg har aldrig mødt nogen, jeg ikke ligner. Lad os holde op med at begynde at stoppe. Never give up. Så vent lidt med det, for man kan altid give op. Hvis du er lige ved at give op, lige ved at sige stop. Hvis du næsten ikke gider stå op. Hvis du er lige ved at gå op, lige ved at gå amok. Så drop det. Jeg sagde, hvis du er lige ved at give op, og lige ved at sige stop. Så lad være med det.